Hej og velkommen til min kanal. Jeg hedder Kent, og jeg har sådan en kanal, hvor jeg går og laver sådan lidt små projekter på forskellige køretøjer, og på sigt bliver det nok også lidt husting. Jeg har mit værksted, de skal have malet i og sådan noget, så det kommer der også en video om på et tidspunkt. Men i dag er det min trailer, jeg har en lille problem med. Der er gået en positionslys foran, og det er sådan en led en, og den burde kunne holde i 100 år, men den gider bare ikke lys. Så det skal jeg lige have grænsket lidt i, hvad det kan være. Jeg starter lige med at tænde lysen på bilen, og det er på sådan en, og på sådan en Suzuki Vitara, der skal den lige drejes om på positionslys på håndtaget der. Så begynder det at hyle lidt vældig. Og som vi kan se, så er lyset i en side, men herovre på den her møgbeskidt lygte her, der er rigtig en lys i. Og de bondemand, der ligger og kører jord på vejen, så vi andre vi skal ligge og syne og spire til det, men det er nok nødvendigt. Og der sidder en stik heroppe under. Den tror jeg lige, man kan man se, der sidder en stik heroppe under. Man gerne lige kunne få ned. Sådan der. Jeg kan lige skille sådan her. Så. Skal jeg lige have fat i sådan en voltmeter. Og sådan nogle kan man faktisk købe i Jem og Fix til ingen penge. Så er det 100 kroner eller sådan noget. Så det er faktisk et godt værktøj til mange ting. Især hvis det lige er lidt med el at gøre. Se om jeg kan finde det her i mit rod. Nå. Den plejer at ligge her. Fordi for den plade her, så kan man bag den. Juhu, det var sgu heldig. Der var den. Så. Jeg var heldig at vende et stativ her med, så skal kameraet den. Men det stik her, der er lige 2 stikben. Prøv lige at sætte en måler her på. Det giver noget. Der er kun 11 volt. Prøv lige at starte bilen, se. Prøv lige at måle igen, så se. Så siger jeg, så kunne jeg være helt i 4 volt, når den startede bilen. Jeg er 12,6 grader, det burde være en den lygte her. Så det må være lygten, der er gået i stykker. Sætter den op på plads igen. Så er der kommet en pakke med sådan en lygte her. Skal jeg lige sætte den på traileren. Jeg har godt nok optaget en auto, men det var blevet lidt underlig lyd og billeder og
ja, lidt grumset og det hele. Det passer faktisk ikke sammen, så jeg ved ikke lige, hvad der var sket der. Men ja, det. Selve lygten, den kostede 138 kroner, tror jeg. Plus det fragt. Og fra jeg bestilte den, den kom skidt den på dag, sådan noget, så det var rimelig okay. Selve lygten kom med en plastbeslag og plastvingebeslag, og den er poppet på traileren, så det har jeg ikke lige lyst til at rode med, så jeg valgte at trykke dem der plastklips retur. Der sidder sådan en paddel midt i klipsen, den vi trykker retur med en skruetrækker. Det viser jeg også på timelapsen, hvordan man gør. Ja, så bytter jeg bare lidt rundt og sætter klipsene på ledningen, og så stikker sammen og sætter den op til ledningen op på vangen. Så det er sådan set en rimelig nem operation. Så ja, det var det her for den her gang, så husk endelig at like og subscribe. Så ses vi i næste video. Hej hej.